det er Skuda Jones, Mads, og der er der også noget event, det er rigtigt. Uj, det bliver godt det. Please, han er et skin ham der, han ser så lidt sej ud. Hunter Jones i det, eller hvad han nu er. It's making. Kommer jeg ind i game og andre spil, det var et solo event, var det ikke? Så snakker om, i stedet for det der event, der var sidste, det skulle være i sidste sæson, så ville det være noget nyt. I starten af den her, som så var solo. Okay, så der er Zero Point, den er den i midten. What? Ej, please have that skin. Wait, det er sådan en Rift to go ting. Oh, okay, han skal have fat i det. Oh, det er lidt spændende. Okay, The Seven, det er dem der, der var med The Visitor, han var med den app. Og så er der ham der tykke fra sæson 10, og så en eller anden kvindeskin. Men vi har kun set tre af dem, tror jeg. Vi mangler fire endnu. Åh, oh, gamer. Kom med noget godt. Kom med pumpen. Kom med nogle fede skins. Jeg var lidt skuffet på sidste sæson, Bell, faktisk. Jeg må indrømme. Det er alle huntersne fra... Terminator der. Ja. Mancake. Ej, dem kommer altid til at savne, tror jeg, de der karakterer der omkring. Hvis man det mener, der kan være, der er nogle nye selvfølgelig. Nej, misser. Nej. Åh, oh, nej. Wait. Hvorfor er det en pige, der skal dø? Der er heller ikke gang, han blev lavet en smoothie. Nu bliver bare sprunget i luften af en eller anden. Okay, så det var alle... Okay, jeg er virkelig forvirret. For alle de her skins er, men... Kom så. Løb, Jonesy. Se, det var små til på. It actually worked. Hvis jeg forvirrer, kommer der et event, eller er det bare sådan noget, er det bare sådan en lang stor cinematic? Et rumskib. Det er en af The Seven, sikkert. Eller hvad? Nej. Han ligner dem lidt. Look, I know you have no reason to trust me, but... Oh no. Hang on, let's talk! Jo, det tror jeg, at... Men han er lidt voldsom. Ja. I can get you to Geno. And the sisters. I can get you all over. Foundation? Ja, det er sikkert en af dem. Ja, det må det være. Okay. Okay. You have a deal. Foundation. For now. Ej, du må ikke nakke Jones, det er sund. Ikke skæbe ham, ligesom det gør pili. Hvad var det? Vil I komme til at styre Jones? Please, kom til at styre Jones. That's our ticket home. Do not make me regret this. Hvad er efter lige, hvad skal vi? Looper ready. We don't have much time. Looper. Hvad det? Nå, jeg, no, wait, I am, ja, det er skin, det er jo slet ikke den her sæsonagtigt. Der kan jeg godt se. Kan man ikke lige... What the heck? Kan man ikke lige få det nye skin på? It wasn't me. There was an incident. With this level of entanglement, I don't know if I can fix it. We're not giving up. Believe. Who said anything about giving up? Stand by. Danse for ham. Det hjælper. Sætter ham power. Ikke dem til power, det ved vi ikke. Alt muligt andet power. Wait. Kan man se mappet? Kan man ikke. Those aren't portals. Reality is breaking down. So, we should close them? What do you think? Wait, kan man green? Gotcha, we're on it. Jeg lægger ind i den. Det må jeg ikke. Okay, så vi skal nakke. What? Got it. Instability will only get worse from here. Så vi skal... Så han skal... Han skal gå og nakke alle dem der, eller hvad? Og så går jeg sådan rundt ved siden af, jeg kigger. Reality waves can change anything.
I'm a butterfly. Wait, hvem er, hvad er jeg? Er det et skin, eller hvad? Jeg samt den op. I guess you're up. I'm gonna need you to be my eyes and ears, and arms, and legs. You're gonna have to close those portals. Oh. Can you handle it? Pium, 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 pium. Pium, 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 pium. Nate, wait. Start at the top, and work your way down. Just like a zipper. Ah, nee, jeg kan forget, jeg kan ikke noget. Kæft, jeg er god. Okay, jeg gør noget. Let's go. There is no way this is good. But it is beautiful. Du ser sgu også smuk ud, Mark. Altså, men jeg kan godt snære, så kan han blive mit backbling. Ah, nu har min backbling. Nå, okay. Hvor mange af dem skal vi nakke, altså? Ja, der cutter vi lige til jer over ved den anden, tror jeg. Nej, det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Vi cutter ikke. Hvad er det her for noget? Skal jeg så bare... What? Ja, jeg ved sgu da godt, at jeg ser mega fed ud her. Ej, det... Kommer man så igennem alle ballparskinsene, det var? Ja, det er lidt nice, det her. Det har jeg set før, det der. Ja, men vi løber. Ja. Det, jo, det virker nyt. Men det er mest billedet. Hvad er det her for noget? Oh, det er et clean skin, det her. I feel like reality just doesn't like me. It's a good look. It suits you. Jeg kunne bedre lide kyllingen. Ja, det kan jeg ikke. Det er kun det, jeg kunne spille med, faktisk. Men... Oh, hvad fan? Det er spændende, det her. It's too much. You have to keep going. Jeg er i gang. Jeg løber. Det kan jeg ikke. Wait. Hvorfor er det, jeg skifter skin hele tiden, men han kan blive den der dumme fugl? Oh shit. Ja, vi skal lige... Wait, jeg gør jo rigtigt. Det gør jeg da. Vi skal tilbage igen. Men han er stadig på sommerfugl. Okay, super. Okay, det... Jeg kan godt lide det her. Det har jeg set før, det der. Hvor har jeg set det før, den der blomst-ting der? Ja, det er pænt. Det er mega pænt, det der. Nej, vi skal ikke dø nu. Han offrer sig, tror jeg. Det tror han. Pænste fans ud i det. Nå, skal vi løbe? Okay, vi løber. Okay, jeg er klar. Jeg er med. Ja, sådan. Det er faktisk fint, for så skal jeg ikke løbe så meget. Det er perfekt. I like it. Du skal ikke... Kan jeg bare optage mig, eller hvad? Okay, jeg tror jeg skal op. Jeg kan sgu da ikke komme op. Jo, der er en stige. No, man. Det hjælper også. Det er sådan, de læser mine tanker. Jeg er lidt mange, kan ikke løbe. Det hjælper, tror jeg. Hvis jeg lander... Næh, der er en trap, jeg kunne bruge også, hvis det var. Men det er også meget fint. Vi lander på trappen. Super, okay. Go! Ikke dø! Wait! Jeg er lige kommet op. Hallo, vi skal ikke... Nej, han skal ikke dø om der. Han skal ikke dø nu. Okay, så han... Nej, de skal ikke... Jamen, så kommer man nok ikke se videoen til. Kan jeg ikke lige... Okay, jeg kan bare holde her. Okay, super. Kajuken! Nå, okay. Det kunne han sgu godt lige have sagt, synes jeg. Altså, det er noget af det... Ja, event. Er det kan man godt kalde det. Altså sådan en single play event.
Fortnite Season 6 no Battle Pass. Please, at det er bedre end sidst. To journey forth in search of adventure. Ja, okay, så det var nogle af dem der. En ildbue, what the heck? To never. Oh, let's go. Let's go. Oh, what? Okay, hvad er det her? Og det er en glider, tror jeg. No matter the consequences. Okay, det ser allerede meget bedre ud, nu jeg i sidste sæson, altså med hensyn til skins, jeg holdt. Ja, det var også ham, jeg var ham der. Okay. Nej, hvad? Nej, hvad? Okay, det virker meget bedre, det her. Meget. Primal, simpelthen. Okay. Jeg går ud fra, at jeg får... Hvad var det her? Okay, så Agent Jonesy, let's go. Han er simpelthen det første der. Og så det her. Og det er et style til sparkplug, eller hvad? Scrappy. Nå, oh, det er sikkert også en style til... Okay, ja. Mr. Pack. Og det er Anders. Okay, det er han. Han har en... Hans backbling er et actionfigur af ham selv. Den kan vi lige tjekke Battle Pass ud her. Det bliver nok lidt længere sådan en reaktionsvideo, end det plejer. Men det er ikke lige rigtigt, men det skulle det der venter så langt. Men sådan er det jo. Simpelthen har man en flot fyr. Og ham er jeg så glad for. Ui her, kan man sådan... View reward. Kan man så se, han har sådan nogle styles. Det får han nok, men det kan man nok ikke få endnu. Gå ud fra. Okay. Så noget her, det er lidt ligegyldigt. En emote. Jeg har et forkert skin på. Det bliver man lidt. Det skal være ordentligt. Okay, han har styles. Hvorfor kan jeg ikke se dem derinde? Det må jeg da gerne se. Okay, og så... Okay, han er vel fedest. Det er han ikke. Nej. Han er faktisk ret fed der. Nå, okay. Vi går lige videre igen. Nu ser vi det, men rigtig... Se, nu er det ham, der går clean. Det er meget bedre. Godt. Okay. Så er der noget... Backbling der. Ja, Super V-Box. Det er lidt ligegyldigt musik. Lidt fra eventet. Udfra. Ja. Så det her for noget. Så skal man klare en quest. Lara Croft. Nå, jeg synes nok virkede bekendt. Okay. Gaming Legends set. Lara Croft, det er fra, hvad hedder den film? Tomb Raider. Okay, det er faktisk meget fedt skin. Igen, man kan ikke se stylesen her. Det gad jeg godt, man kunne. Men jeg udfordrer også noget andet. Et fancy dinosaur rap, og det ligner bare kids. En anden udgave. Nå. Og så igen et eller andet her. Det står ikke noget. Det finder man nok ud af. Ja. Og hun fik sådan en dinosaur hjelm på, kunne se. Og regn. Okay. Altså det er ja, der. Og den style her. Okay. Ja. En glider. Åh. En anden. Flot fyr, det er han altså. Nå. Backbling, ja. Yeah. Ja, okay, så får hun noget ball, noget armor på her. Det er vel okay. Altså, alt det, jeg synes det allerede, det er bedre ball på nu, end det var i sidste sæson. Det må jeg indrømme. Men ikke også... Ja, det kan godt være, at den har... Jeg tænkte, de plejer sådan en duelige version også, men det ikke er kommet til at bruge det. Fancy rap. Noget musik. Ja. Og en glide, den der er ikke så fed. Vi går lidt hurtigt igennem det, som sagt. Okay, så den her, den har også flere styles. Så det... Igen, det der, det forstår jeg ikke. Nå, jeg tror, jeg forstår... Ja, okay, jeg forstår det nu. Efter de... Ja. Så hvad skal man komme til dem her, så får man en quest, og så unlocker man en style til Jonesy, hvilket man der, så hvor man får de der versioner der. Okay, I get it. Så er der Ras. Mus. Rasmus, det er mig. Det er kæft, jeg er flot. Altså, sådan nogle muskler har jeg også i virkeligheden. Kan jeg næsten se. Kæft, jeg. Altså, det er mig, det der. Eller noget. Yes. Sådan, en emote af building. Okay, dem er lidt ikke så stor fan af, for jeg gad, at man kunne bruge dem med andre skins og sådan noget, men... Åh, han kommer der.
I like. Ej, nej, hvad er det der for noget? Jeg kan godt lide beatbox. Jeg kan virkelig godt lide, altså jeg elsker lyden sådan noget, vocal ting der. Hvor alt musikken, altså hvor alt musikken er lavet med munden. I like that. Så er der nogle søde kyllingevinger. Og et rap. Og reactive, som man ikke kan se her. Super, og så er der en anden. Det bliver simpelthen sløbkylling. Det er bare mærkeligt at kigge på det der, så kunne jeg bedre lide den anden. Okay. Også en voldsom glider, det der. Easy set. Wait, hvem er det der? Er det... Det er fra den der Netflix-serie, tror jeg. Jeg kan ikke huske, hvad hun hedder. Langt siden jeg har set den. Jeg er ikke sikkert, det er hende. Raven. Teen Titans. Men det er ikke en... Okay, der er sådan en DC-serie på Netflix, der hedder... Den hedder vist bare Titans, tror jeg. Der er der en eller anden, der hedder Rachel. Jeg tror, det er hende, der skal forestille. Bare en voksen udgave. Men jeg er ikke sikker. Det gør det mig, at tage fejl. Jeg synes, det ligner sådan lidt den stil. Nå. En, den er gratis. Okay, fair nok. En pickaxe. Og noget... Og den er engang billed ind, den her. Det regner med, den vil være. Jo, det er hende, tror jeg. Ja, jeg tror, det er hende, der skal forestille for den der serie. Okay. Okay, det er trælsbækkel, det tror jeg. Det er nok ikke i mig. Raven Classic. Hvis jeg tror, det er bedre kunne... Næh, jeg ved ikke, om jeg bedre kunne lide den anden. Jeg kan godt lide, at der både er nogle skins, som er sådan noget... Hvad hedder det? Collab, men der er også noget, de selv har lavet. Det kan jeg godt lide. Igen, Animated Reaction, jeg kan ikke se det. Det er lidt ærgerligt. Fancy Glider, et backlink, det ser det voldsomt ud. Ja, så er 1000, vi kommer til her, det er lidt spændende. Okay. Hun ser... Spire Guardian. Power Guard. Build in. Nå, så bliver hun... Okay, skuffet 1000 skin, umiddelbart. Men det kan være, jeg bliver glad for det på det tidspunkt, man ved. Beanbag. Okay, ja. Ej, nej. Det kan jeg ikke holde til at kigge. Hvad? Ej, det kan... Nej. Det er ligesom Playmobil-figur. What the heck? Nå, okay. Og sådan farvet. Det er sådan, man starter med for at være klar til quest, dem her. Den sorte kylling der, ja. Razor Roll. Ja. Jeg havde ret. Jeg synes nok, der var et eller andet. Okay, det er hende her. Hende kender jeg. Ja, der kan jeg godt se det hende. Rachel fra Titans der. Ja, det er faktisk... Hende kan jeg godt lide. Karakteren der, så derfor kan jeg også godt lide skinnet, I guess. Og så er det de her hemmelige igen. Det gør det lidt ligesom sidste sæson. Jeg ved, om der er guld også, så. Det er der. Det er spændende. Og det bliver endnu mere spændende i morgen, når der kommer video. Det er godt altså. Jeg ved at, eller jeg ved ikke, jeg er ret til på Saki, han kommer til at livestream her senere, hvor vi kommer til at sidde og spille måske. Som I kan smule ind og kigge, hvis I ikke allerede har tænkt at gøre det. Er noget spændende her? Det er vel ikke, det er bare... Ja, okay. Så må jeg lige have forfrisket Jones lidt op med noget rap og noget, der passer indtil da. Men altså, 100 gange ved at valge faktisk i sæson. Altså den her gang, der, hvis der er sådan nogle styles til dem, hvor de andre farver og sådan ting, så vil den her gang nok gerne have dem, fordi de er lidt federe. Det vil jeg nok godt. Så ja, tak fordi I så med på den video. Hvis du kunne lide den og er hype på den nye sæson, smid den her video et like og abonner på kanalen, så kan man så pris på. Og så må jeg bare have en rigtig god dag og en god ny sæson. Vi satser på, at det bliver godt. Bye.